dermed så var flere, der nedsat deres straf, og nogle få var med frihed efter det her. Så det var en rigtig stærk udvikling for os, at kærlighedsgerning fra hjerte til hjerte, at det kunne give godt et resultat. Det var virkelig stærkt. Så da vi fik den her, vi fik de her dejlige historier tilbage, og pigerne, de hørte det hjemme hos mig, så kan jeg nok sige, at der kom gang i strikkepinde, og så skulle der bare strikke meget mere, og vi skulle lave meget mere. Og nu firer vi så også til Israel, og det er til unge piger, som ville have haft en abort, hvor de så kommer til et center, hvor de kan få hjælp det første år, hvis de vil have deres barn, og de får hjælp til det hele. Der sender vi også tøj til, og så er vi også begyndt at sende til Grækenland, som vi også regner med bliver lidt større med tiden. Men det her er virkelig været et meget, meget spændende arbejde at starte, fordi det har bare vokset af sig selv. Jeg har gjort ret meget. Jeg har bare startet det, og så har vi begyndt at give ud, og så har vi bare oplevet, hvordan vi ligesom har